Mit lystfiskeri, det handler egentlig ikke bare om at kaste en snøre ud i vandet og stå og hygge sig lidt og nyde naturen. Det handler lige så meget om at lære forskellige biotoper at kende og lære fiskenes adfærd at kende ved at kaste en snøre i vandet eller ved at læse ting på nettet eller i bøger. Så når jeg fanger den her store arbor eller den store gede, eller hvad det nu er for en art, så er det en form for manifestation, altså et bevis på, at det lykkedes, de her ting, jeg har læst op på. Og det giver altså en helt enorm lykkefølelse, når man fanger det her pragteksemplar af en fisk, som man har jagtet i flere år. Og se den glide tilbage i vandet, det er noget af det smukkeste. Jeg hedder Niklas Engelbrecht. Jeg er 27 år gammel. Jeg er bosat i Vejle, og så er jeg lystfisker helt ind til benet. Jeg bruger fisketuren til at komme lidt væk fra hverdagen. Og når jeg sidder derude med et fløjet vand, så er det altså kun det, jeg tænker på. Alt andet, det forsvinder rundt om mig. Jeg husker en specifik episode her fra Gudenåen, en decemberaften for nogle år tilbage. Jeg har lagt deadbait-stangen i vandet, og det jeg ofte gør, når jeg er ude i vandet, så prøver jeg at visualisere agnen og fiskene under vandet. Så jeg sidder egentlig og forestiller mig, hvordan den her gede her, den lige så stille får færden af den døde skalle, der ligger på bunden. Og ikke ret lang tid efter, så bipper bidmelderen faktisk. Og der er altså fisk på. Jeg får taget den op, får givet det her tilslag, og jeg kan mærke med det samme, at det er en rigtig god fisk. Den står og virkelig dunker nogle ordentlige headshakes. Og benene, de begynder lige så stille at ryste, og den tager nogle gode udløb. Og ikke ret lang tid efter, så kan jeg altså nette den her fisk her. Og da jeg ser den her store, flotte vintergede her ligge i nettet, så lykkefølelsen, den var enorm. Jeg får taget den op, får taget nogle hurtige billeder, og får sat den ned, og jeg ser den slange sig ud i vandet igen. Og det var bare en helt fantastisk oplevelse. Mit fiskeri, det foregår ikke kun ude ved vandet. Det foregår også som forberedelse op til turen, flere dage eller uger i forvejen. Ugerne op til den her fisketur her, læser jeg op på den art, jeg skal fiske efter. Jeg tjekker vejrudsigten jævnligt. Jeg forbereder alt mit grej, så det ligger klar og pakket i bilen til når det perfekte tidspunkt med vejr og forhold byder sig ind. Og så er det altså med at komme afsted. Min interesse for fiskeri startede helt tilbage fra barndommen, hvor at jeg indimellem blev taget med på fisketur. Blandt andet af min onkel ned til den lokale mose, hvor vi fiskede gråskaller. Og allerede fra barns ben blev man jo fascineret af det her med at fange en fisk, altså et levende væsen, og ligesom også finde ud af, hvad der gemmer sig under overfladen på vandet. Men udover de her få gange, jeg blev taget med ud om året som barn, så tog det for alvor fart, mit fiskeri, da jeg startede på handelsskolen. Jeg spillede faktisk rigtig meget computer i den periode, og fandt ud af, at det faktisk har taget lidt overhånd. Så jeg lagde det lidt på hylden, og så var der ligesom et tomrum, der ligesom skulle udfyldes. Jeg sad en eftermiddag derhjemme og skulle skrive den her skoleopgave her, og vejret det var super lækkert udenfor. Jeg tænkte, det gider jeg sgu ikke det her. Så jeg greb en fiskestang, og så cyklede jeg ned til den lokale mose. Og så fangede jeg min første gede. Rigtig fin, stor gede, synes jeg, for den gang. Og det var bare en fantastisk oplevelse. Og siden da har det taget rigtig fart. Jeg begyndte at se en masse film på YouTube omkring fiskeri, og begyndte at se River Monsters. Og det endte så med, at jeg fiskede 1 gang om ugen, og lige pludselig blev det til 2 gange om ugen, og så lige pludselig 6 gange om ugen. Og det endte så med, at det her fiskeri, det blev til mit liv.